Afrodite, Afrodite, Afrodite. En kærlighedsskud. Waka chicka, waka chicka, waka chicka, waka chicka. Waka chicka. Er dit liv det trist uden kærlighed? Så ring til Afrodite, hun er altid med. På det værste, når det gælder stillhed. Ingen joke, nej. Hun er et degrapsibol, skønhed krop, hun er en vidunderlig symbios. For når først har sat sit mål til sin pil, ja, besluttet slag, er der ingen andre end hendes vej. Hun er skovfødt, ingen disrespekt, misundelse, når hun smiler frækt. Gudinden af den grelle, sluphuligheden dur, myrden fører dig med til en dans af kærlighed, ja, og dræbte pænt, fokuserer på charme. Det er hendes arme, at du finder varme, så tag dig sammen og fokuserer. Afrodite hjælper kun, hvis du bærer. Afrodite, Afrodite, Afrodite. En kærlighedsskud. Ja, det tror jeg, det fungerede. Det var næsten alt.